Man skulle have været skar, når man ikke kunne drikke en enkelt lille... Ja. De sagde, Obi-Wan, du kommer aldrig til at køre bogbus igen. Hvem fanden gør det nu, er det? Nej, for satan, det er ham fra kommunen. Obi-Wan Kenobi. Den betaling, den skal falde. Du har ikke betalt. Jeg skal sgu ikke betale. Prøv lige at høre, du skal betale.